Jeg ser dig i gang igen nu. Det er snart du gik. Op ad lagen. Så er du ikke sjov længere, når du er her. Kan du skrive til det der video opdragelse? Opdragelse fremme. Oh. Og nu er de 3 mod 1. Ja. Ja. Så er de trængt op i hjørnet. Så du godt blive derinde. Ja. Hvordan nemmer der noget på der? Og I filen må rende med igen. Ja. Jeg er faktisk ved at lære dem at rapportere. Eller det er omvendt at rapportere. Du tager det, så skal du nok få det fjernet godt. Spejlet sådan set rigtig godt. Så med de der tektogaler ikke står ret godt. Hæft, det der krav, de kan larme. Mm. Ja, prøv at høre. Det er ikke frygteligt. Kun en ting, der I er i tvivl om, det her, det er hjørnet her. Hvis de finder ud af, at de kan få stikke knude ud her, så kan de bøje det her væk. Ja. Jeg ved bare ikke, hvordan det skal. Går nok lige en måned mere. Bare tur.